Hej og velkommen til Lærkes Lækkerier. I dag vil jeg vise dig, hvordan du kan lave en julesmoothie. Nu er det snart jul, og det skal fejres med en lækker julesmoothie. Opskriften er fra min e-bog Farverige Smoothies, som kan købes på min hjemmeside lærkelund.dk. Selvom en kølig smoothie måske ikke tiltrækker dig særlig meget i den kolde tid, så har vi altså lige så meget, hvis ikke mere, brug for vitaminerne og mineralerne i smoothies. Og denne her julesmoothie er fyldt med antioxidanter, den smager skønt julet, og så er den sød og frisk på samme tid. Nu skal du se, hvordan du laver den. Tak fordi du så med. Hvis du er interesseret i flere sunde opskrifter, så hop ind på min hjemmeside lærkelund.dk og få inspiration. Du er velkommen til at subscribe, like eller kommentere. Skål! Mmm!